Noget, der er en lille smule svært at forstå i forhold til lys, det er det her med, at en foton er lys, det er en partikel, og den bevæger sig over en afstand, som er lambda, som vi kalder for dens bølgelængde. På den her bølgelængde her, den når den at have et udsving i det elektriske felt. Det var ikke så godt tænkt. Samtidig med den når at have det samme udsving i et magnetisk felt, derfor hedder det elektromagnetisk bølger. Og det magnetiske felt, det kører så på vinkelret på den her, så det kører altså ud af. Det kan jeg ikke tegne her på tavlen. Ikke særlig godt i hvert fald. Prøv sådan der, måske. Nej, det kunne jeg ikke. Det her elektriske felt, som den her laserstråle, som står herovre, som peger herned, der er en laser, det her elektriske felt, det peger ikke bare i en retning. Det er ikke bare sådan noget med, at her kommer fotonen, og så er der et elektrisk felt, der peger den ene retning. Men det er et elektrisk felt, der peger i en eller anden retning. Men det er totalt tilfældigt, hvad for en retning det her bølgefelt har tænkt sig at svinge ud til. Så det vil sige, hvis det her var en foton, det her krit, så når det kommer flyvende her, så har det et udsving i det elektriske felt, der bevæger sig sådan her, og så drejer det og kører den anden vej rundt. Så det er fuldstændig kaotisk, den måde det her bølgefelt, eller det her elektriske felt, det svinger ud på. Hvis man nu gør det, at man havde et gitter, sådan en her, som havde nogle åbninger, og det her elektron, det kommer flyvende afsted mod det her gitter her, samtidig med at dets elektriske felt svinger ud til den ene eller den anden side. Så vil det, når det rammer det her gitter her, så vil de elektriske felter, hvor det rammer gitteret, bevæge sig ud til den her side, de vil ikke ryge igennem. Og de, der ryger ud til den her side, vil heller ikke ryge igennem. Og de her, der ryger til den her side, vil heller ikke. De eneste bølger, der vil ryge igennem, det er dem, der bevæger sig lige og aldeles lodret. Så når de rammer det her polariserede filter, så er det kun dem, der bevæger sig lige præcis lodret, der får lov til at slippe igennem. Og det er faktisk det setup, jeg har lavet her. Det lys, der kommer her fra laseren her frem til, det er upolariseret lys. Lige så snart det kommer igennem det her filter her, så filtrerer det her polariserede filter. Det filtrerer alle de elektriske felter, som ikke er vinkelrette på det her. Det filtrerer det frem. Så her er det upolariseret lys, og herover er det polariseret lys. Det lyder som løgnhistorie. Men hvis man nu tog et polariseret filter, som var så var man ind til det her og lagde henover, så vil man faktisk kunne se, at hvis jeg må have en laserstråle her, så sætter det her ind for. Hvis jeg starter med at vente sådan her, så kan jeg fortælle, og det kan man ikke se, jeg kan fortælle, at linjerne på det her i det her gitter her, det bevæger sig lodret, og det gør det også i det her. Så lyset vil godt kunne slippe igennem både det her og det her for ramme min hånd herovre. Hvis jeg sætter den her ind foran. Der sker ikke helt stort. Jo, man kan se det. Men hvis jeg begynder at dreje det her filter her, hvis jeg for eksempel sætter det ind på den her led, så er det sådan set, så svarer det til, at jeg har puttet et filter med, ligesom det her, bare ved siden af, hvor linjerne ligger på den anden vej, og det vil så også bremse de lodrette striber. Så det vil bremse lyset fuldstændig, hvis jeg sætter det her ind foran nu. Og det gør det også. Jeg kan lige så stille åbne op for lyset så. Jeg håber, I kan se det på min hånd. Jeg kan lige så stille åbne op for lyset og gøre laserstrålen stærkere og sværere ved at skrue ned for polariseringsfilteret igen. Det skal vi lige se tæt på.
Der er den helt lukket. Nu er den helt lukket igen.